Kom her, din psykopat. Vi skal filme dig. Hvor ser det galt ud. Okay. Hallo, det her. Fuck af. Vi skal filme dig for fanden. Sgu da ikke hele tiden. Jo, vi skal hjælpe mig lige med at få den her til du. Sådan der. Vi skal filme dig, når du skider. Vi skal filme dig. Jeg har skidt 2 gange i dag. Lort. Nej, det har jeg ikke. Den. Prøv lige at kigge ind i kameraet. Så er det snart nok, jo. Det var ikke det fucking pis. Det skulle reagere på det her, ikke? Ja, altså, det gør det slet ikke. Jeg spikker det lige. Jeg har lige fået at vide, at det var ret. Hallo? Kom til Vario! Det er